igen. Jeg vil binde en gedeflue nu her. Og den gedeflue, jeg godt kunne tænke mig at binde, det er min egen version af en af Morten Valeurs meget, meget giftige og meget gennemtestede dræber, der hedder Flashpike Streamer. Det, som adskiller sig fra min og Mortens, det er, at jeg gør min en smule nemmere ved ikke at have helt så mange af dubbinglykker med flash i den. Det kommer jeg ind på senere. Det er sådan set det, der er den helt store forskel. Det, jeg lige lavede, det var at klemme modhandet på min krog. For da det er geder, så er det meget ofte catch and release, vi fisker, og så plejer jeg at klemme modhandet ned, fordi så er det nemmere at sætte gederne ud igen, uden de har taget skade. Det første, jeg gør, er sådan set lige at montere min krog her med et lille gulvhæl. Det kan man fiske med i tunge sten eller i almindelig, hvad skal man sige, metal, lidt afhængig af, hvor dybt der er der, hvor man fisker, og hvad tid på året er. Nu er det vinter, så jeg har taget et i tunge sten. Godt. Starter med at lægge sådan et lag af bindetråd her hele vejen ned over krogen. Det er bare sådan. Det kommer så ikke så nøje, om det ligger så pænt og sådan nogle ting her. Det er sgu bare gedefluer, der skal bare mere eller mindre tonses noget materiale på krogen i en fart. Sådan der. Godt. Så nu har jeg bundet ned til cirka der, hvor krogen begynder at bøje. Klæver vi den rest af bindetråd af der. Den vi skal lave i dag, der skal vi sådan set kun bruge ud over goldhættet tre materialer. Det er en ret simpel flue. Vi skal bruge noget flash. Soft flash i sølv. Noget soft flash i sort. Og så the all time favorite til gedefluer, Big Fly Fiber. Og det Big Fly Fiber, jeg har valgt at bruge i dag, det er hvid. Godt så. Det første vi skal have lavet hernede, det er sådan set, at vi skal have lavet en hale. Og den her hale, den laver vi af de to forskellige der flash. Så vi starter med at have et bundt sølv og noget sort. Så nu klipper jeg lige noget af de her to forskellige flash af, og så binder vi sådan set dem ind som hale hernede. Så er sådan et rimelig stort bunds sort. Klipper af. Holder godt fast i det. Så tager vi et rimelig stort bunds sølv også. Sådan en flash her, det er noget drilsk noget her. Det tror jeg, det lykkes nu. Klipper af. Så har jeg et godt bund sølv. Og et godt bund sort. De to her, dem blander jeg så. Og i dag, der synes jeg, at det sorte skal ligge ud, så jeg lægger dem sådan set bare oven på hinanden. Og så folder jeg sådan set bare det sorte rundt om det sølv. Ja, der rasler lidt flash af her, hister her. Det er fint nok. Det går nok. Det, som I så kan se, er, at nu har jeg sådan set en hale, der er en blanding af sort og sølv flash. Og den binder jeg ind i næsten fuld længde. Der må gerne lige stikke sådan en 5-6 cm ud. Og jeg binder det ind, sådan, så det kommer til at ligge hele vejen rundt om krogen. Så jeg laver et par løse tørn først, inden jeg strammer ned. Sådan der. Og det jeg så gør, er simpelthen ganske simpelt at binde godt og grundigt. Sørge for, at flashen her sidder ordentligt fast, ved simpelthen at binde den ned over, hvad skal man sige, måske en halv centimeter eller noget den stil. I hvert fald en 3-4 mm stort areal. Og det jeg så gør for at give fluen her ekstra volumen og ekstra fylde, det er simpelthen at alt det, som stikker den anden vej, det vender jeg lige om. Sådan så det simpelthen kommer til at vende den anden vej. Og så binder jeg det ned igen. På den måde så er flashen her dobbelt sikret. Og så går den aldrig nogen steder. Og det kan vi godt lide, fordi det betyder, at vi kan fange en masse geder på den samme flue. Samtidig så får vi den her hale delt op i to, som I godt kan se. Godt. Så langt, så godt. Nu er det faktisk sådan, at nu skal vi ikke gøre mere ned i den her ende af fluen mere. Så nu laver jeg nogle whip finisher. Og jeg kan sådan et lille snedigt trick, hvor jeg kan bruge hånden. Men I kan ellers bare lave nogle knuder, eller hvad det nu er. Så jeg laver lige en afslutning her. Strammer min afslutning op. Klipper tråden af, og giver den her lidt sekundlim, hvis jeg kan få min sekundlim til at virke.
Sådan der. Lidt sekundlim. Sekundlim er gedefiskerens gode, gode ven. Fordi sekundlim svigter aldrig en, og det er... vinder næsten altid kamp mod gedens sender. I hvert fald på den korte bane, kan man sige. Godt. Så langt, så godt. Så tager vi vores bindetråd igen. Og det, som vi skal nu, er, at vi skal faktisk have et stykke med bart her i midten. Simpelthen et stykke, hvor der simpelthen ikke er bundet noget ind. Så vi starter sådan noget... ja, hvad er det? Der er lidt små 5-6 mm op til selve goldhættet. Og der binder vi simpelthen det næste materiale. Godt. Som sagt, så skal der være cirka 5-6 mm op til selve kuglen nu. Og det jeg så gør, er, at jeg tager et bundt af det her Big Fly Fiber. Og grunden til, at jeg bruger noget Big Fly Fiber her, det er simpelthen for at sørge for, at fluen har så meget volumen som overhovedet muligt. Og der er det her Big Fly Fiber helt fantastisk til at hjælpe med det. Så jeg tager det her bundt Big Fly Fiber. Igen binder det selvfølgelig, ligesom med alle de andre ting, ind i fuld længde, sådan, så de her gedefluer får noget volumen. Og det binder jeg simpelthen ind, sådan, så det kommer til at ligge hele vejen rundt om krogen. Og det binder jeg ind her. Sådan noget ind 5-6 mm fra øjet. Godt. Og igen. Man skal ikke være bange for at bruge noget tråd. For jo mere tråd man bruger, jo flere gider holder sådan en flue her til. Så kommer det her Big Fly Fiber til at ligge som sådan en... hvad skal vi kalde det? En glorie. For nu at bruge... kraftfuldt udtryk. En glorie hele vejen rundt om resten af vores flue. Men det bevirker også, at det næste trin, vi skal til at lave på fluen her, det vil... komme til at fylde ganske betydeligt mere i landskabet. Og det er en fordel, fordi vi kan godt lide store fluer. Klipper jeg lige sådan rimelig rent her. Samtidig når jeg binder gedefluer, så bruger jeg næsten altid en 6-0 tråd eller noget i den stil. Simpelthen bare bruge en kraftig tråd, fordi igen, det handler ikke om skønhed og antal tørn og sådan nogle ting, som hvis man binder klassisk laksefluer. Det handler simpelthen bare om at få moslet nogle ting på i en fart, som gør fluen fisker skide godt. Og så er 6-0 tråd rigtig, rigtig fint, fordi det gør fluen temmelig meget stærkere. Det vi skal til nu er lidt specielt. Fordi vi skal sådan set til at lave en dubbingløkke, og vi skal til at lave en dubbingløkke af flash. Det kommer til at se rigtig, rigtig godt ud på den endelige flue, men det er også sådan, at det er lidt noget, bøvl, hvis ikke man holder tungen lige i munden. Når vi laver dubbingløkken, så tager vi simpelthen lige simpelthen og trækker noget tråd af, sådan så vi får, tråden kommer til at ligge dobbelt. Og så binder vi simpelthen bare tråden fast oven i sig selv. Det der så sker er, at vi får en løkke nu. Nu har vi den her løkke, men den her løkke den er meget åben nede i enden, som I godt kan se. For at modvirke det, så kører jeg simpelthen tråden en gang hele vejen rundt om vores løkke her. Og det betyder, at når jeg så binder ned igen, så er vores løkke helt lukket i enden. Har den rigtig samme indbindingssted. Og det er rigtig smart, fordi så har vi ikke sådan en stor ting, hvor det her flash og sådan noget kan falde ned. Godt. Så jeg hænger dubbingløkken ud til siden. Nu skal vi først bruge lidt. Og så skal vi til at præparere de materialer, vi skal have i dubbingløkken. Det første, vi skal have i dubbingløkken, det kunne være, lad os sige, vi tager sølvflashen først. Så tager jeg igen sådan et rimelig voksen bund af det sølvflash her. Sådan der. Klipper af. Så har vi det. Og så tager jeg et rimelig voksen bund af det sorte flash her. Det sorte flash her er rigtig fedt, fordi det giver sådan, hvad skal man sige, fluen sådan et mere sådan afdæmpet skær. Det er stadig flash, fordi det har stadig noget, hvad skal man sige, noget. Det reflekterer stadig en masse lys, men fordi det er sort, så gør det fluen noget mere dæmpet. Nu har jeg simpelthen samlet de her to bundter flash i to halvdele, en sølv og en sort. Og det flash her lægger jeg ind i dubbingløkken. Så det kommer til at ligge ind i dubbingløkken. Og det gør jeg sådan, så sølvflashen kommer til at ligge længst tilbage. Det smarte ved det her er, som I også kan se, at nu kan jeg simpelthen, og det er lidt svært at vise på videoen her, fordi du bliver nødt til at gøre
ud i vandret, fordi holder jeg det her lodret, så vil flaschen falde ned. Men jeg viser det om lidt, når jeg er ved at være klar. Så tager jeg simpelthen finger og fordeler flaschen ud i den her løkke, sådan så vi har flash over et længere areal af den her dubbingløkke. Kan I se det? Fået noget lidt længere areal, og der er lidt længere mellem flash. Og det bliver man simpelthen nødt til, for ellers kan man simpelthen ikke tørne den her dubbingløkke. Man kan slet ikke få den til at blive vellykket. Godt. Sætter jeg mit dubbinghjul i, spænder lidt mere, spænder lidt mere, og så får vi simpelthen sådan noget temmelig kaotisk udseende tot af sølv og sort flash. Og det, som er det gode ved det her, det er, at det giver simpelthen fluen en hel masse volumen og en hel masse fylde det her, når vi tørner den om lidt. Og så tørner vi den her faktisk op til øjet, ligesom vi ville tørne et hackle. Så det kan jeg se, det har jeg ikke lige fået gjort, men det er vigtigt. Det er vigtigt lige at have fået sin bindetråd helt op til øjet, hvor vi så skal til at binde det her ned om lidt, når vi er færdige. Godt. Sådan der. Inden vi lige gør alt det her, så for lige at være sikker på, at der ikke er noget, der sidder i klemme, så tager jeg lige med min saks, eller det kan man gøre med en dubbingnål eller et eller andet den stil, lige at få viklet alt det, som sidder helt herinde, få redt det ud, sådan så det hele kommer til at, hvad skal man sige, natur, så der ikke er noget, der sidder i klemme eller filtret ind eller noget, så det hele det kommer til sådan at have sådan en falde naturligt her, når vi skal til at tørne det her, den her dubbingløkke som et hackle. Det er gerne det ind, helt ind i bunden, som tit volder lidt problemer. Og så har vi simpelthen et flash hackle. Det er fantastisk. Det her flash hackle, det tørner vi så rundt om krogen nu. Og hver eneste gang vi tørner det lidt, så holder vi det simpelthen, tvinger vi det simpelthen tilbage. Kan I se det? Jeg tvinger det tilbage, sådan, så jeg er sikker på, at det kommer til at ligge bagudvendt. Jeg må beklage, at der lige skete det, at kameraet gik tør for strøm. Så jeg har lavet fluen hænge, mens jeg lige har fået sat kameraet til opladning, og vi er så tilbage nu en times tid senere. Der hvor vi var kommet til, det var, vi var ved at tørne det her hackle færdig, som skal være fronten af vores flue. Det her hackle af flash, som vi havde lavet i vores dubbingløkke. Og det eneste, der sådan set mangler nu på den her flue, det er, at jeg lige får tørnet det her færdigt. Så igen, holder tilbage hele tiden, sådan, så vi er sikre på, at flashen kommer til at ligge, sådan som vi gerne vil have den til at være. Holder tilbage. Og tørner. Tørner den der. Holder tilbage. Jeg har sørget for at lave så tilpas meget flash, at jeg kan tørne et par ekstra gange helt heroppe ved tungstenshovedet, simpelthen for at sikre, at den her flue kommer til at have nok fylde og nok volumen. Sådan der. Jeg tror, jeg har til et par to gange mere. To tørn mere, så er det sådan set over der. Nej, vi står sådan set bare der. Så binder jeg den her ned. Lad den hænge og binder den fast her. Helt op ved. Klipper af.
laver et par whip finish. Knuder helt heroppe ved goldhættet for tungstenshovedet. Strammer ned. Og så er vores flash pike striber i sølv og sort bundet med hvid bundet med hvid big fly fiber, sådan set færdig. For lige at se, kunne se det endelige resultat, hvordan det helt præcis ser ud her, så er det nemmest, hvis vi lige tager holder den her. Så kan I se her, en meget, meget fyldig sort og sølv flue. Og hvis jeg skulle gøre noget her på, til allersidst, så ville jeg sådan set lige klippe de sidste lange strikjavre, der er det her Big Fly Fiber i, så det kommer til at passe i længden med flashen. Det kan vi jo lige gøre nu. Igen, så klipper jeg af. Altid klipper af, sådan, så det ikke bare kommer til at være sådan lige klip, men sådan så, at, hvad skal man sige, at materialerne får lidt forskellige længde. Sådan der. Et styk Flashpack Streamer på Danielsk i sort og sølv. En fremragende flue. Tak.